Gør det, Niklas! Hvor fedt! Du har tjekket med det her. Kop kakao. Hvor er det åndssvagt, mand. Prøv at se Jens, han er flad og grin. Der kan man ikke få elever til. Det var dybt, der er, mand. Det er bare hårdt, der. Men de får varme med låret. Kom nu, Mathias! Pas nu af, Chris! Ej, du giver dig ikke op, Men hvad er det, der får i det? Det er Kaiser. Han finder en anden vej op. Skynd dig, Kaiser! Hvem er det, der kravler udenom? Kaiser. Kom nu, Kaiser! Prøv at se derovre, Jens. Kom nu. Jens, prøv at se derovre. Det er Kaiser. Hvad er det her? Kom nu, Kaiser! Mathias, han prøver nu. Go, Ruby! Vi skal også bare sidde igen. Skynd dig, Kaiser! Kaiser, du skal ned igen, for helvede! Så er det meget godt ned på. Hvor er det vigtigt? Kom så! Gå det, Kaiser. Du skal ned med. Kig ned! Nej, du kan æde med Skynd dig, Kaiser, du bliver overhalet! Kaiser, skynd dig nu ned! Det er Kaiser, smart. Ja! Det er vigtigt! Nej! Over til Bøjsen.